Hej alle sammen, velkommen til min anden video her på BreezyKong-kanalen. Jeg er BreezyKong. I dag der skal vi lave en Q&A spørgsmålsord. Så lad os se, hvad folk har svaret. Hvad er den mest realistiske dyrelyd, du kan lave JV? Så skal jeg tænke mig om, fordi jeg elsker dyr. Ikke på den måde, som folk tror, men jeg kan godt finde ud af at lave som en due. Det andet spørgsmål er, foretrækker du at skrive sms'er eller FaceTime, you name it? Og der vil jeg sige FaceTime, fordi jeg kan bedre lide at snakke med folk end at skrive. Nummer 3 mener, har du nogle piercinger? Jeg har haft øreringe, som har været herover og her, bogstaveligt talt. Og der kommer lige et billede op her. Det er det. Var det okay? Ja, det er okay. Og nummer 4. Hvad er den sjoveste joke, du kender? Jeg har faktisk fundet en video, eller ikke en video, men jeg har fundet en joke her. Det er faktisk min kammerat, der lige har fået fortalt mig den. Jeg bliver lige nødt til at skrive den ned på noter. Den er også lidt syg. Den er lidt syg, så det din mor er så fed, at når hun svømmer en lille tur i Stillehavet, og synger whalerne. We are Den 5. spørgsmål er, hvad er den klammeste look JV? Og der må jeg faktisk sige, for at være helt ærlig, jeg hader. Jeg får sådan nogle gag-reflekser, når jeg hører folk, de kaster op, eller lugten er kastet op, eller mig selv, når jeg kaster op. Jeg hader den lugt overalt på den her flotte jord. Føj. Og næste gang, de næste 5 spørgsmål, det er på en ny lokation, som kommer her. Det her er 6. spørgsmål, og her, hvad er din favorit karaoke-sang? Og jeg har jo rigtig mange, som faktisk har set mig på TikTok, så der synger jeg jo meget forskelligt. Så jeg må faktisk sige, hvis det er noget med lidt rap, halløj, gang i, så må jeg sige Gangsters Paradise. Og ellers noget stille og roligt, så vil jeg sige, med stadig lidt gang, og så vil jeg sige Feeling Good. Nummer 7. Kan du anbefale en god film? Jeg har faktisk en filmtrio, kan man sige. Og det vil jeg sige en klassefest. Eller så vil jeg sige, hvis det er serie, så vil jeg sige The Wayne for Netflix. Nummer 8. Inden for musik. Hvem har haft mest indflydelse på dig som musiker? Og den er faktisk lidt svær ved at sige. Hvis det er sådan inden for rap, så har jeg altid elsket Benjamin Hav. Jeg synes virkelig, at han er fed som musiker. Og hvis det er inden for noget engelsk halløj, så har jeg altid elsket Maroon 5. Eller noget lignende det der. Og nummer 8. Det er lidt random spørgsmål, men her er det. Kunne du godt vinde en slåskamp imod 5 hyæner? Og hvis de ikke var sultne, og de havde fået en løve i forvejen, så kunne jeg måske godt, hvis de var allerede lidt tykke, så jeg er en lille, ikke en lille fyr, og jeg siger lille, det var jeg sgu ikke. Hvis det var 5 JV her, så kunne jeg godt, hvis jeg var alene, no go, no way, jeg vil blive spist med det samme. Og nummer 9. Hvornår bliver du officielt kendt som BreezyKong? Det er et rigtig godt spørgsmål. Der vil jeg sige, officielt, det var i 2021 eller 2022. Og det var Rabalderbar, der kaldte mig BreezyKong, fordi at jeg havde vundet rigtig mange Breezy-konkurrencer, hvor de har haft nogle konkurrencer om, hvem der skulle gå den hurtigst. Og der vandt jeg rigtig mange af dem. Så det vil jeg sige 2021-2022 deromkring. Og plus du har også gjort med sammen med andre kendte mennesker. Ja. Ligesom tidligere. Ja, blandt andet over Dennis 14 anden. Og nummer 10, inden vi kommer til næste lokation. Hvordan blev du kendt? Den allerførste video, det var ikke noget med overhovedet, med Breezy overhovedet. Det var en træningsvideo. Den kan man se på TikTok, blandt andet på min profil. Men
på den måde, jeg blev kendt, det var min første Breezer-video. Den fik cirka 15 eller 20.000 visninger, og det synes jeg var ret meget. Og så efterfølgende har jeg så lavet rigtig mange Breezer-videoer. Nu har jeg så gået lidt væk fra det. Nu er jeg begyndt meget mere på musik. Men det var nogle videoer, hvor jeg begyndte at drikke Breezer rigtig meget. Og så spurgte jeg folk, om de har lyst til at bunde Breezer mod mig. Og så, ja, så den måde har jeg blevet kendt på at drikke Breezer. Og her nu er vi nået til tredje lokation. Og her er det 11. spørgsmål, tror jeg. Har du nogensinde gjort noget ulovligt? For at være helt ærlig, nej. Ellers kunne jeg ikke blive uddannet dørmand, som jeg er. Man må ikke have gjort noget ulovligt i de sidste 5 år, og jeg har aldrig gjort noget ulovligt. Så nej, det har jeg ikke. Nummer 12. Hvad er dit go-to bake-off? Den er faktisk ret svær. Enten vil jeg sige pølseovn. Det er altid luksus. Ellers vil jeg sige pepperoni. Ja, slags. Nummer 13. Har du nogensinde set Klovn? Og det vil jeg sige, jeg er number 1 fan af Klovn. Jeg elsker Kasper, Frank og Mia selvfølgelig, og Iben. Alle de der 4. Og så er hende der, hun er ærlig, hun er lidt en baddie. Kaspers nye, Kasper Sam i, i Klovn. Hun er fandme en baddie. Det er 14. spørgsmål her. Kan du godt, please, lave en cinnamon challenge? Og det kan vi faktisk rigtig godt aftale. Når jeg rammer 500 subscribers på den her kanal, Breezerkongen, så lover jeg for, der bliver fyldt med kanal. Det lover jeg for. 100%. Og det er den 5. spørgsmål. 15. spørgsmål, inden vi tager til sidste lokation. Hvad er det største crowd, du har sunget for? For 3 år siden, der sang jeg til Aarhus Festuge. Der sang jeg for cirka 2500. Og det er det største indtil videre. Der sang jeg et lille kvarter 20 minutter. Og det er min største. Jeg elsker at være ude og spille foran mennesker, så det er min største indtil videre. Så det er det 5. og sidste lokation, eller 4. sidste lokation. Nu er vi nået til sidste lokation her. Og vi er ude på et smukt sted her i Silkeborg. Så. Og det er de sidste 5 spørgsmål, jeg har. Drikker du nogensinde noget andet end Breezer? Og der vil jeg sige ja. Jeg kan næsten drikke alt. Dog hader jeg shots. Og videoen, by the way, reklamen lige her. Videoen er for dem, der er over 18, eller dem, der er 16 plus. Så tilbage. Drikker du noget andet end Breezer? Ja, jeg drikker næsten alt, som jeg skulle til at sige. Og hvad er dit arbejde, som jeg har sagt før? Jeg er uddannet dørmand. Jeg blev uddannet her den 19. december 2025. Så ja, jeg er uddannet dørmand. Jeg arbejder i Aarhus. Og det er 3. spørgsmål. Ja. Undskyld. Det er 17. spørgsmål. Upsi. Det er 17. spørgsmål. Hvor gammel er du? Jeg er 25. Jeg bliver 26 den 4. maj. Og så kommer der et utroligt random spørgsmål. Har du nogensinde været på Squid Game Island? Det vil jeg faktisk sige ja. Der kommer faktisk et billede op af det lige her. Det er faktisk rigtigt. Nu kommer det sidste spørgsmål, som jeg ikke har glædet mig til overhovedet. Som jeg tror også vil stoppe videoen her, fordi ellers bliver det utroligt random og alt muligt fucked up. Har du nogensinde været på Epstein Island? Og det... Jeg ved ikke, hvad fanden skal jeg sige her jo? Folk tror jo, jeg kommer jo til at grine af det her jo nu, så maybe. Jeg håber virkelig, jeg har nydt min anden video her på kanalen. Der kommer måske her
et tidspunkt igen. Like og subscribe til, og vi ses til meget gerne snart en ny video. Adios amigos.